hvad skal I diskutere? Jamen det er i høj grad altså vores samarbejde mellem Danmark og Grønland i rigsfællesskabet. Det er vigtigt for os. Det er vigtigt for den danske regering, at vi har et ligeværdigt, tillidsfuldt og rigtig godt samarbejde. Og jeg glæder mig til at mødes med min kollega igen, Andrew Bakker, som jeg har et rigtig godt forhold til. Men også mødes med de grønlandske medlemmer af parlamentet. Det bliver også rigtig spændende at sige hej til dem.